Ja. Her vil jeg så prøve at vise, at med en Roku-central, et Lens USB modem interface og sat op til Rival Railroad Gold. Se min licens. Se den af. Der skulle det kunne skifte, og vi kigger. Jeg skruer her. Og det kører. Ups, så er vi ikke mere alene. Sådan, og så stopper den. Vi kan skrue der. Vi skal lige over til sådan der. Og det kan køre. Det blev desværre ikke vist op på, når jeg skruer op. Sådan er det. Vi kan skifte spor. Og vi kigger herover. Vi kan se, det skifter også der. Ikke? Nu trykker jeg så der. Så kigger vi derop. Så er det den der væk. Det er fandme svært at se. Men den skifter altså. Og den skifter selvfølgelig også der.